Hej, i dag er vi taget til København, fordi vi skal lave det sidste af vores sociale eksperimenter. De sidste par gange gik ikke helt så godt, men nu prøver vi igen. Jeg har tænkt mig at klæde mig ud som en hjemløs mand denne gang, sætte mig ud på strået, og så spørge folk, om de har lyst til at give mig en hjælpende hånd. Undskyld, giver jeg ikke en hjælpende hånd? Undskyld, giver jeg ikke en hjælpende hånd til en hjemløs? Undskyld, giver jeg ikke en hjælpende hånd? Undskyld. Nej, ikke dig igen. Nu gør vi det. Hvordan er det så? Ej, det er en super sej hud, du har fået købt det der. Hvorfor kan man købe den? Jamen, jeg da gerne egentlig. Hvorfor ligger du egentlig og lader ude på gaden? Er det godt? Jeg giver dig bare en hjælpende hånd, altså.